Mange tak for indbydelsen og velkomsten til at være med her. Jeg skal sige noget om det helt basale behov hos mennesket for at stå i forhold til Gud, og prøve at komme med nogle formuleringer i forhold til, hvad der er sket, og hvorfor det er så svært for mange mennesker at se dette, og hvad man kan gøre for at åbne øjnene igen. Jeg tror, at vi står i denne tid ved et punkt, som er meget skelsættende. Og det har mennesker jo tit sagt i deres egen levetid, men jeg tror stadig, det er sandt. Vi står i et såkaldt vadested angående det religiøse, angående det åndelige, angående menneskets forhold til Gud. Og noget af det, der er interessant ved det, er, at det har været forudsagt i nogen tid. Søren Kierkegaard, som er en af de mest indsigtsfulde mennesker, vi har haft i dette land, han skrev på et tidspunkt i 1840'erne et værk, der hedder En litterær anmeldelse. Og i det skrift, der prøver Kierkegaard at se ind i fremtiden for at tegne et billede af det religiøse individ. Han vidste jo godt i sin levetid, at vi var i hastig bevægelse ind i individets tidsalder, og at der er utrolig meget på spil, når mennesket er det. Fordi en ting er, at det skal ryge sådan. Ja. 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 Det er godt. Bare der ikke er noget, der er ved at gå galt. En ting er, at det er den enkelte, at vi kan ikke stoppe individets tidsalder. Den enkelte er i færd med at bevæge sig ind i den, og vi står i glødende grad i den. Det kommer vi tilbage til. Noget andet er, at Kierkegaard selv var med til at tale til individet, altså til os. Og det han så og forstod i 1840'erne, det var, at der var to muligheder, sådan groft sagt, for det moderne menneske. Den ene var, at individet ville, som Kierkegaard siger, gå religiøst under. Altså miste evnen til at stå i forhold til Gud, fordi individet var fuldstændig optaget af at stå i forhold til sig selv. Kierkegaard, han sagde, at mennesket skal lære at stå i forhold til sig selv, men aldrig uden Gud som den tredje faktor, han har sagt. Enten, siger Kierkegaard, vil individet gå religiøst under, altså være fortabt, blive ude af stand til at være religiøst menneske, i hvert fald på seriøst niveau. Eller også, siger Kierkegaard, så vil mennesket i individets moderne tidsalder nå til besindelse. Og det vil det måske, siger han, fordi livet i det moderne verden som enkelt individ er så udmattende og så hårdt og så nådesløst og så råt, som han sagde, at den enkelte kan blive tvunget til at standse, bremse op og se sig tilbage. Og få en fornemmelse af, hvad der gik forud og hvad man har mistet og hvad der måske mangler i ens tilværelse. Dermed siger jeg ikke, at vi har to scenarier for os, hvor befolkningen pludselig vil blive vagt religiøst. Det tror jeg ganske enkelt ikke er realistisk længere. Men vi har to scenarier, tror jeg. Hvor det ene er, at danskerne, nu bliver vi lige i det her land, at danskerne mere og mere vil blive religiøst afmattede, udmattede, bedøvede. Eller at danskerne en for en, hver i vores lille individuelle verden, vil komme til en form for besindelse, fordi vi forstår, at, som Kierkegaard vil sige, at vi jo grundlæggende er fortvivlede. Det er jo fortvivlelsen, der folder sig ud iblandt os. Det er fortvivlelsen, vi giver alle mulige mærkelige diagnoser i dag, som Kierkegaard for længst havde diagnostiseret som dette, at være fortvivlede. Fordi vi både er sat på jorden med vores legeme og ved, eller aner, eller længes efter at stå i forhold til det evige. Så den fortvivlelsestilstand, som mange filosofer og teologer altid har kendt, den har vi jo glemt som et grundlæggende vilkår og forestillet os, eller bildt os ind, at mennesket faktisk kan ryste fortvivlelsen af sig og være det stærke individ, selvrådende, selvdefinerende individ, som kan spacere ind i verden uden Gud. Så det er det scenarie, vi står i her i vores tid. Enten går vi under i religiøs forstand, mister gudsforholdet, eller også vil vi være i færd med at vinde det tilbage. Og jeg har sådan en lyst til i dag at være den optimistiske stemme.
Både fordi, at jeg faktisk synes, der er meget at være optimist over, og fordi, som min gode ven, historiker Henrik Jensen en gang, eller flere gange, har mindet mig om, at pessimisme er en luksus, man ikke kan tillade sig. Og det har han virkelig ret i. Så man har pligt til at tro på, at noget kan lykkes. Og en ting er, at jeg beslutter mig for at være optimist. Noget andet er, at jeg som sognepræst og menneske, også i min levetid, synes, der er mange ting, der på mange måder varsler i religiøs forstand noget opbyggeligt. Noget af det, der er sket i de seneste 10 år, som har været ganske markant, eller 6-7 år, det er, at vi har fået nogle vise mænd ind i samfundsdebatten. I gamle dage var det jo mere præsterne og forfatterne måske, der satte dagsordenen. I dag er det i høj grad mediemennesker og psykologer. Psykologerne er jo vores tids guruer, som I sikkert alle sammen har opdaget. Og vores tids vise mænd, det er den her type mænd, som taler om, som aner, at individet er trængt, men som ikke aner nok. Og det vil jeg godt lige prøve at understrege for jer, for det er meget, meget vigtigt at holde fast i. En af de vise mænd, der virkelig har fyldt meget i nogle år, det er landets rockstjerne Svend Brinkmann. Han har i højeste grad sat fingeren på nogle ting angående det udmattede individ. Og det har han gjort på fin måde, fordi han forstår meget af det, som Kierkegaard også forstod, at det er udmattende kun at være alene med sig selv. Og at skulle tro, man kan trække sandheden ud af sit eget indre. Brinkmann har skrevet nogle bøger, jeg har debatteret med ham masser af gange, anmeldt noget af det, han har skrevet. Og noget af det, vi ikke bliver enige om, det er jo, hvad mennesket står i forhold til. Fordi Brinkmann jo mener, at mennesket, eller dybest set, ikke tror på Gud. Måske lærer man lidt mere, end han har gjort, men ikke så meget. Og han formulerer det sådan her i en bog, han skrev sammen med Rane Villerslev og Thor Nørretrand, og to andre vise mænd af vores tid. Og Svend Brinkmann, han siger sådan her: jeg ser Jesus som et menneske, der opdagede, at der findes nogle særlige fænomener, der har en skrøbelig, porøs karakter, men som samtidig er dybt meningsfulde og helt radikale. For eksempel det, at vi bliver afkrævet at tilgive uden nogen grund, eller at vi skal elske uden grund. Jeg kan ikke finde ud af, hvad det guddommelige er. Jeg vil gerne nøjes med fænomenologien, siger han. Og det er den helt klassiske vismands tale i dag. Og Brinkmann er den af de vise her, der kommer tættest på at sætte ord på, at Jesus er interessant. Men at han ikke kan forholde sig til det guddommelige, men gerne vil opfatte Jesus som et fænomen. En af grundene til, at man som et klogt tænkende menneske kan kredse om Kristus på den måde, og om kristendommen og det religiøse, og nøjes med det, det er jo, og nu kommer jeg til et meget, meget vigtigt punkt, som jeg har talt og skrevet om i adskillige år, og som er en grundessens i vores diskussion om kristendom, nutid og individet. En af de årsager til, at Svend Brinkmann og andre ikke når ind til kernen af, hvad mennesket er, vil jeg våge at påstå, og dermed bevæger sig i sådan en slags lidt distanceret rundkreds rundt om mennesket, det er, at de har svært ved at se ind i dybden af, at mennesket har fortabelsens mulighed i sig, og at mennesket bærer på mere destruktive kræfter, selviskhed, egoisme, ondskab, end vi er blevet opdraget til at mene i dag. Ondskabsbegrebet, syndefaldet, de her helt basale byggeklodser i kristendommen, er blevet afskaffet. Det er de i kraft af den moderne filosofiske udvikling generelt i Europa. Det er de i en materiel forestilling om, at hvis mennesket har nok at spise, har nok penge og tryghed, så vil det opføre sig godt. Og det er det selvfølgelig også, fordi vi står på skuldrene af 1968 og et menneskesyn her i landet og mange andre steder, som kredser om ønsket om, at hvis mennesket sættes frit, så vil det folde sig smukt ud, for at komme med en kort 68-overskrift. Så alt i alt, så lever vi med en arv angående menneskesynet, hvor det er fantastisk svært at få et moderne individ til
at anerkende eller se ind i sig selv og sætte ord på, hvad der også findes herinde af fuldstændig ikke gode kræfter. At ondskaben er afskaffet, det er en af de største tragedier i vores samtale i dag. Og det lyder selvfølgelig paradoksalt, fordi at man skulle tro, det var vidunderligt, at ondskaben er afskaffet. Men det er den naturligvis ikke. Den findes, den folder sig ud i verden, den folder sig ud i mig og i jer, fordi den er en del af det at være menneske. Og Brinkmann og Company, de forholder sig ikke til den dybde i mennesket, som hedder ondskab og angsten for at fortabes. Og når man ikke gør det, så vil man også have meget svært ved at tale virkelig ind til det menneske, man står overfor. Man vil faktisk have svært ved virkelig at trøste det menneske. Og det, der sker med den brinkmannske retorik, den brinkmannske forkyndelse, som jeg har kaldt det mange gange, det er, at den tager fat i mennesket og siger, hold så op med at kigge ind i dig selv og rode din navle, for du finder ikke noget spændende. Det er korrekt. Men den efterlader til gengæld mennesket nogenlunde samme sted, for der kommer ikke hul igennem til noget andet. Mennesket skal stadig stå og mærke efter, for det er stadig alene på scenen, hvis ikke den, der forkynder en anden kraft end den menneskelige. Og det er derfor, at det er lidt ulyksaligt, at psykologernes menneskesyn, nu er jeg meget generaliserende angående psykologer, der kommer altid vrede psykologer op og taler med mig bagefter. Det er jo også velkommen til her. Det er derfor, det psykologiske, terapeutiske, moderne menneskesyn, i mine øjne, efterlader individet, kan risikere at efterlade individet, nogenlunde der, hvor det fandt det. Stadigvæk konfronteret, lidt alene og ensomt med sig selv. En, jeg plejer at citere, det vil jeg lige gøre for at få det på plads, angående det onde, som altså er en meget vigtig del af vores tænkning, eller bør være en vigtig del af vores tænkning, det er vores digter Søren Ulrik Thomsen, som er en af dem, der har taget et opgør med den her trivialisering af menneskets indre. Altså et opgør med tanken om, at alt det, der foregår inde i os i en eller anden grad, kan gennemlyses rationelt. Det er det, mennesket har en forestilling om i dag. Hvis bare man analyserer længe nok og dybt nok, så vil man nå frem til sandheden om, hvorfor jeg gør, som jeg gør. Vi er alle sammen vant til at se tilbage, analysere vores barndom, vores forhold til forældrene, folkeskolen, vores plads i søskendeflokken. Alt det, vi er blevet fuldstændig hjernevasket med, rummer sandheden om os, hvis bare vi lægger brikkerne rigtigt. Og det er der så nogen, der begynder at gøre op med. Kristendommen skal gøre op med det, forkyndelsen skal gøre op med det, fordi der er noget herinde, vi aldrig kommer til at kunne lægge brikkerne, et billede, vi aldrig kunne komme til at lægge selv. Men der er også andre, der gør op med det. Og Søren Rik Thomsen, han skrev for nogle år siden et essay i Weekendavisen, der hedder "Derfor tror jeg på djævlen". Og nu skal I prøve at høre, hvad denne begavede mand siger om den psykologiske tænkning, som han selvfølgelig også forholder sig til og anerkender langt hen ad vejen. Vi ved godt, der er forklaringer i vores fortid på, hvordan vi opfører os i dag, og der er nogle røde tråde, der løber gennem hele vores tilværelse. Men han mener altså, at man skal huske, at når alle disse grunde er gjort op og erkendt, og når man har behandlet ofrene med den respekt og indsigten i deres baggrund, så er jeg bange for, at der altid vil tilbage stå en mørk rest, som er uigennemtrængelig for tankens lys, og derfor heller ikke tilgængelig for rationel håndtering. Og så siger Søren Rik Thomsen sådan her, det er faktisk det eneste råd, jeg selv kan give. Sig, hold dig væk til djævlen, og hold dig selv væk fra ham. Når jeg i dag fornemmer en irrationel ondskab rettet imod min person, reagerer jeg ikke engang med anklager, men forsvinder ganske enkelt. Og selv når jeg er dybest krænket, forsøger jeg at tugte mig selv til passiv undvigelse, for hævnen tilhører Gud, men djævlen vil forsøge at overbevise mig om, at den tilhører mig. Det er kloge ord. Og det er ord, som man skal lægge sig på sinde, fordi de kommer fra et oplyst, begavet, moderne menneske, som tør sige ordet djævel, og det er rent luthersk, det her kan I nok høre, som han folder ud, og som taler direkte ind i en samtid, hvor den form for tale er sjælden, hvor den kun foregår i kirkelige kredse, og hvor den i mine øjne er fuldstændig
en meget, meget stor forudsætning for, at vi forstår, hvad mennesket er. At vi får den her klippe på plads igen. Og uanset hvor anachronistisk og antimoderne og reaktionært det kan lyde, så er det simpelthen alle troende menneskers opgave at blive ved med at forkynde, at det onde findes. Og at djævlen muligvis stadig er et fænomen, vi skal tage alvorligt. Hvad vi end kalder det. Fordi det er så paradoksalt, og det var det, Martin Luther forstod så fuldstændigt. Det er så paradoksalt, at hvis mennesket skal føle sig frit og båret af noget andet, så er det simpelthen nødt til at se ind i sig selv og se den dybde, det bærer på. For man er nødt til at vide, man er nødt til at kende behovet for at blive båret af noget andet, for man kan hvile i dette at blive det. Så når man vil fjerne ondskaben fra mennesket og sige, du er god nok, som du er, som vi jo alle sammen er vokset op med at få at vide, hvis man fjerner den, så lægger man i virkeligheden en tungere byrde på menneskets skuldre, end det behøvede at bære. Og noget af det, som er konsekvensen af det, det er den ideologi eller mentalitet, der sniger sig ind i vores samfund i øjeblikket. Og jeg behøver næppe at sige ordet, I ved godt, hvad jeg mener. Den store identitetstænkning er en fuldkommen uundgåelig følge af det her menneskesyn, hvor ondskaben og de indre dæmoner, han har sagt, er blevet afskaffet. For jo mere mennesket vil sætte ord på sin egen identitet, jo mere det kræver at blive opfattet på præcis den måde, jeg ser mig selv som, desto mere det er et tegn på, at den enkelte faktisk tror og leder efter inde i sig selv den rene og sande version af mig. Identitetstænkningen handler om menneskets længsel efter at nå ind til en kerne af det rene og det sande. Og den stræben har mennesket altid rodet rundt i, fordi det er meget fristende at lede efter det sande herinde. Og den tænkning, vi ser i dag, og den magtkamp, vi ser i den, den evige positionering, der foregår i dag, den handler langt hen ad vejen om den enkeltes lidt desperate, næsten hjerteskærende stræben efter at sige, jeg ved, hvad der er sandt inde i mig, og I skal selvfølgelig respektere det. Da jeg for nogle år siden var ansat som journalist på Det Frie Aktuelt, som jo desværre ikke findes længere, der var jeg nede og interviewe Søren Krarup. Han var præst nede i Seem, som mange af jer sikkert husker. Og jeg kom der som ung journalist, og han var ikke nogen hofstemme på Det Frie Aktuelt, kan jeg godt afsløre. Men jeg fik alligevel lov til at tage ned til ham, fordi jeg altid har læst ham og respekteret ham meget højt. Og da jeg kom ned, så spurgte jeg sådan på den kække ungdommelige måde, hvordan vil du definere vores identitet for tiden? Og I kan nok forestille jer, at han himlede. Og så sagde han, at det interesserede ham slet ikke at tænke sådan. Han svarede, at identitet er ikke noget, man definerer fra den ene epoke til den næste. Identitet er noget, man er givet én gang for alle. Punktum. Og så var det. Ikke interview var ikke slut, men vi skiftede emne. Fordi jeg ikke forstod dengang, at hvor dybt identitetstanken stikker for det kristne menneske. Der er identiteten givet én gang for alle. Og en ting er selvfølgelig, at det grunder i den udlægning af kristendommen, at mennesket er Guds vilje, skabt af Gud, sat med Guds vilje på jorden. Og derfor er det vores primære identitet, det er, at vi er skabt af Gud, faldet og oprejst igen. Noget andet er, naturligvis, at hvis man ikke holder fast i, at mennesket har en eller anden fast identitet, som det skal lænes op af, så kan det jo, som vi ser for tiden, blive ved med at omformulere sin identitet hele tiden, om og om igen. Man bliver aldrig færdig. Det gør man ikke generelt i livet. Vi bliver ved med at sætte nye ord på os selv. Men den store ulykke er jo, hvis mennesket tror, at det skal sætte den definitive identitet på sig selv om og om igen. Det er en fuldkommen skizofren måde at leve på. Og det, det kan medføre, det har man også været meget langt inde i debatten i nogen tid, det kan naturligvis medføre ud over stor frustration, ensomhed, rådvildhed i alle mulige mennesker, ikke mindst i børn, er jeg meget bange for.
Det kan også føre til, at grupperne mere og mere kommer til at bekæmpe hinanden i samfundet, at vores fællesskab bliver trængt, og at vi begynder hele tiden at behandle hinanden med mistro, og det som den franske filosof Simone Weil kalder at leve i en latent krigstilstand. Når vi hele tiden er ude for i gang med at fastsætte vores identitet og stå på vores ret. Og den amerikanske tænker Francis Fukuyama, han har jo skrevet en bog, der hedder Identity, hvor han præcis skriver om det her, disse ord. I moderne tid har det standpunkt vundet frem, at det autentiske indre selv er båret af en rent indvortes værdi, mens det ydre samfund på systematisk, forkert og uretfærdig vis bedømmer det. Det er ikke det inderste selv, der skal tilpasse sig samfundets regler, det er samfundet, der skal ændres. Det er ikke nok, jeg har en fornemmelse af mit eget værd, hvis andre ikke offentligt påskønner det, eller endnu værre, hvis de nedgør mig, eller bare ikke erkender min eksistens. Selvværdet vokser ud af andres værdsættelse. Eftersom mennesker naturligt higer efter anerkendelse, udvikler den moderne idé om identitet så hurtigt til en identitetspolitik, hvormed individer kræver offentlig anerkendelse af deres værd. Det er den her latente krigstilstand, som Simone Weil taler om, hvor man hele tiden er opmærksom på, om andre anerkender en nok. Og det er også det helt paradoksale ved os mærkelige menneskevæsener, at jo mere man tror, man kan fastsætte sin identitet og finde tryghed og hvile i det, jo mere usikker bliver man, kan man blive, fordi den kun gælder, hvis andre værdsætter den. Sådan går det, når det vertikale er blevet erstattet af det horisontale, og man i stedet for at tro på nåden og anerkendelsen oppefra, er tvunget til hele tiden at kræve og forvente og længes efter nåden og anerkendelsen i sit medmenneskes øjne. Identitetspolitikken er en af de mest aggressive, klare modsigelser af kristendom. Fordi mennesker, som sagt, vil finde den inderste sandhed herinde og sætte ord på den. Og fordi andre mennesker hele tiden kan blive modstandere. Den, der ikke anerkender mig nok. Den, der er min fjende i samfundet dybest set. Og fordi at kristendommen jo selvfølgelig har den meddelelse til os, at den lighed, som er i kraft af skabelsen og i kraft af Guds nådefulde blik på os, er nok for menneskene til at opretholde et fællesskab. Og selvfølgelig, man har trukket det frem før, der er ligefrem skrevet en hel bog om det, at apostlen Paulus jo langt hen ad vejen er den, der har modsagt identitetspolitikken, eller tænkningen, blandt andet ved at sige de berømte ord fra Galaterbrevet om lighed. Her kommer det ikke an på at være jøde eller græker, på at være træl eller fri, på at være mand og kvinde, for I er alle en i Kristus Jesus, og hører I Kristus til, er I også Abrahams afkom, arvinger i kraft af Guds løfte. Med andre ord, afskaffelsen af ondskab, afskaffelsen af troen på ondskab, skulle jeg nok snart sige, og hele identitetstænkningen, det er de to punkter i mine øjne, som lige nu udgør den største kraft imod kristen forkyndelse, eller den største modsigelse af kristen forkyndelse. Den første, fordi, som Luther også siger, hvis man ikke tror på, at det onde findes, så er der ingen grund til, at Kristus skulle komme til verden. Han har også sit store opgør med Erasmus af Rotterdam i 1500-tallet, hvor de slås om eksistensen af det onde i verden og i mennesket, og hvor Luther han forudser meget skarpsindigt, og også en lille bitte smule fanatisk, det skal siges, men stadig skarpsindigt, at hvis mennesket gradvist udvikler sig i en retning, hvor det nedtoner ondskaben og ophøjer humanismen og den humanistiske tænkning, så vil det uundgåeligt arbejde sig i en retning, hvor det mere og mere er overbevist om, at det kan administrere godheden selv. Og det er der, det moderne, vestlige menneske står i dag. Og en ting er, at vi overvurderer vores egen godhed og bliver ubehagelige at være sammen med. Noget andet er, at det også kan betyde, og det er igen det, der er så paradokst
paradoksalt ved det, at det kan betyde, at man faktisk kan blive både mere ensom og mere tømt for retning og mening i livet. Fordi man ikke længere står i den kamp, den meningsfulde kamp, som Luther han jo beskrev, og som er menneskets gave på sin vis. Det er derfor, hvis præster bliver rodet ud og skulle forklare, hvorfor det onde findes, det er altid det frygtelige spørgsmål. Som Augustin sagde, den der stiller det spørgsmål, der er en plads i helvede til ham, for det er umuligt at svare på. Men i hvert fald, hvis man skal prøve at beskrive, hvad menneskets essens er, og hvorfor det er så intenst at eksistere, så er det jo blandt andet fordi, eller i høj grad fordi, at der er en kamp, vi skal kæmpe. Kierkegaard kaldte den at blive sig selv i forhold til Gud. Luther kaldte den blandt andet at kæmpe mod djævlen. Så når det drama er væk, og de modsætninger fjernes fra menneskets psykologi og vores indre, så kan der muligvis opstå en underlig, flad, bleg fornemmelse af, at det faktisk ikke er så vigtigt, om jeg er her eller ej. Og skulle I ønske at få de tanker understreget og udfoldet, så skal I læse Michel Houellebecqs forfatterskab. For hans hovedpersoner, de lever i den tomhed, og de er lige ved at begå selvmord alle sammen, mere eller mindre. De er så trætte af at leve, ikke fordi de mangler noget, de har penge nok, mad nok, der er ikke noget, mangler ikke noget. Der er bare ikke nogen mening med det. Og det er jo en del af den vestlige menneskets skæbne, at vi måske i vores ophøjelse af godheden, ophøjelse af humanismen, ophøjelse af individets råderum, i virkeligheden er med til at tømme en del af eksistensen for mening. Og jeg tror, det er noget af det, der er på spil, når vi taler om det moderne menneskets mærkelige vemod, frygt for fremtiden, eller dem, der siger, at fremtiden er aflyst. Hele den her retorik omkring, at vi er nået til et punkt, hvor det ikke er sjovt at være et vestligt menneske længere. Det kan have mange årsager, men det har også, tror jeg, en dyb forklaring i, at vi har pillet noget af den intense kamp ud af den enkeltes eksistens. Det gode er selvfølgelig, at den kan proppes tilbage, for den er der. Og det er den kristne forkyndelses opgave at blive ved med at understrege, at de her ting findes, at ondskaben findes, at du ikke kan definere din egen identitet, og at du hele tiden er sat i en kamp. Men det er kun, og det mener jeg virkelig kun, det er kun kristendommen og den kristne forkyndelse, der i tilstrækkelig grad kan give et menneske en indsigt i det vilkår, vi er sat i. For der er ikke andre tilgange til mennesker, der i den grad tror på, at vi er sat i sådan en kamp, der er forbundet med ondskaben. Og det er derfor, jeg bliver ved med, også når jeg går i kirke andre steder end i min egen hande, og sagt, at blive så frustreret over, at der er så mange præster, der ikke siger de her ting lige ud. Jeg har været præst nu i, ja nu kan jeg ikke, jeg er talblind, i en del år, siden cirka 2008, har jeg været præst. Så kan I selv regne det ud. Og i den periode har jeg bare erfaret, at når man står og forkynder i et kirkerum, så er det i allerhøjeste grad muligt, og i allerhøjeste grad gavnligt, at bevare hele den her gamle retorik om mennesket. Fordi langt de fleste mennesker, især når de sidder i et kirkerum, er indstillet på, at det vil de gerne høre. Langt de fleste mennesker længes efter alvor, og de forventer, at præsten taler alvor. Så derfor så er det så vigtigt for mig, både i mit eget virke og i andre præsters virke, at minde om, at vi skal blive ved med at gå tilbage til dybden af, hvad et menneske er. Den kristne forkyndelse må aldrig blive pakket ind i humanistiske fraser, og den må aldrig blive pakket ind i nogle af de strømme, der løber gennem sproget i vores samfund. Forkyndelsen skal altid være, den skal altid stå i opposition til samtiden. Og det er der mange, der er uenige med mig i, ved jeg godt. Men problemet med samtiden er, i hvert fald som jeg lige har skitseret nu, at den har vendt sig til gennem udviklingen, gennem 1968, gennem frygten for autoriteter, gennem dannelsestabet. Tiden og tonen i vores tid, eller slutter tonen og sproget i vores tid, har udviklet sig i en retning, hvor der skal utrolig meget modsigelse til. Det inficerer folks måde at tænke på, se sig selv på, skrive på, at det er 68 menneskesynet, altså det autoritetsfjendtlige,
det, og troen på, at det gode kan udfolde sig, det er i høj grad det menneskesyn, der gennemsyrer danskers tænkning i dag. Og det paradoksale ved hele den bevægelse, altså 68 menneskesyn og hele den bølge, det er, vi ved alle sammen, at 68 foregik jo i elitære sammenhænge. Oprøret udfoldede sig på universiteter, i medierne, blandt kunstnere, alle dem, der altid griber tankerne først og bliver forført af det. Men hvis man går ud på gaden i tilfældigt sted, også her i Mariager, og spørger et menneske, er autoriteten god eller dårlig ting, så vil langt de fleste være skeptiske over for det ord. Det fuldstændig gennemsyrer vores tænkning, at autoritet er et overvejende negativt begreb. Så selvom at 68-bølgen kom oppefra, så har den jo i årtierne sævet ned i befolkningen og sat sig i hele vores mentalitet. Og det er kristendommen, der skal blive ved med at modsige de tanker, der er vokset ud af det. Fordi det selvsagt også er tanker, der i meget høj grad er fjendtligt indstillet over for kristendom. Nu kommer optimismen. Fordi vi skulle lige have fundamentet på plads. Det er det, man forkynder ind i Danmark i dag. Det, jeg har oplevet de seneste år, det er som præst, det er, at der også findes en meget stor træthed efterhånden, angående den måde at tænke på, og den måde at se livet på og sig selv på. Hele forestillingen om, det er også derfor, det er blevet til næsten komiske talemåder at realisere sig selv, blive den bedste version af sig selv, alt det der. Man kan simpelthen høre på sproget, at vi nærmer os et punkt for overdrev, hvor folk begynder at grine af det, folk begynder at se, at det bliver tomme fraser, og fordi vi samtidig oplever, som jeg var inde på før, at der er en stemning af vemod og rådvildhed og spørgsmålstegn i forhold til, hvor bevæger individet så egentlig hen herfra. Så på den måde er der en klar, i mine øjne, en klar anelse, det ved jeg ikke, man kan sige, men en anelse af den besindelse, som Søren Kierkegaard han skrev om i 1840'erne. Altså, at hver enkelt menneske på en ny måde stopper, kigger på sig selv og overvejer, er der noget af det, der blev tilbagelagt, som jeg er nødt til at samle op igen. Måske har I læst Jens Christian Grøndahls lille bog, Min svage tro, vores forfatter Jens Christian Grøndahl, som har en meget smuk formulering, hvor han begyndte at gå i kirke, fordi hans datter skulle konfirmeres i en meget moden alder, altså Grøndahl. Og begyndte at gå i kirke sammen med hende, og for første gang lytte til, hvad præsten siger, lytte til teksterne, efter han i årtier har været syltet ind i præcis den mennesketænkning, som jeg har prøvet at skitsere for jer nu. Og hvor han så siger, det var som om, der var en, der kaldte på ham bagfra, og hvor han vendte sig om, og det er selvfølgelig Kristus, der kalder, og så forstod, hvad betyder omvendelse. Ja, det betyder helt fysisk at vende sig om og høre, hvad var det, der kom fra den anden, eller hvad var det, der gik forud for mig. Så på den måde, så er der han er et meget fint eksempel i de her år på et menneske, som bærer hele mentaliteten med sig fra den moderne tid, men alligevel kommer til besindelse. Og nu er menighedsrådsformand, god hjælp mig. Så det kan gå hurtigt. Den besindelse, Kierkegaard taler om, den tror jeg, den ser jeg alle mulige steder omkring mig. Ovenikøbet også i kunstnerkredse blandt skuespillere, komikere, forfattere, alle dem, som længe har skyet kirken mere end de fleste, den er i færd med at opstå på ny. Når jeg er optimist, så grunder det selvfølgelig også i, og nu ved jeg godt, nu laver jeg sådan lidt en cirkelslutning, men det grunder selvfølgelig også i, at mit eget menneskesyn jo er sådan skruet sammen, at jeg tror på, at hver eneste individ er bange for at fortabes inderst inde. Og når vi lever i den moderne verden, den Kierkegaard kalder råhed, som han siger, jordskæld, det er ingenting, oversvømmelser, det er ingenting. Den moderne individ, det individs moderne tid, siger han, det er råhed, fordi det er der, man kan blive allermest ensom. Og når vi lever i den,
og jeg skal forholde mig til, hvordan individet udvikler sig i den, så kan jeg ikke andet end at vende tilbage til den gamle lutherske tro på, at mennesket, hvis ikke det har noget at blive løftet af, gradvist vil mærke den byrde på skuldrene alt for tung. Så en brinkmand kan se det, alle mulige kan se det, men individet vil blive gradvist tynget ned, hvis ikke det bliver løftet op af noget andet. Og jeg vil lige prøve at læse et lille stykke for jer, jeg skrev i en bog, jeg udgav for nogle år siden, som er en slags prædikner, hvor jeg insisterer på, at jeg kan mærke, at en ny samtale gradvist vokser frem. Og det er jeg faktisk overbevist om, at den gør. Og jeg skriver sådan her. Det handler om frygten for at miste selve grebet i livet, eller rettere at være den, der bliver mistet, fordi ingen synes at have det afgørende greb i mig. Det er den mest ensomme følelse, der findes, og vi har glemt at tale om den guddommelige magt, der siger den imod. Nu da konsekvensen begynder at gå op for os i form af de uigennemskuelige indre kvaler hos både unge og ældre, som selv de bedst uddannede psykologer og stresskonsulenter ikke kan forklare tilstrækkeligt udtømmende, kan et sprog blive vagt til live igen, angående alt det, et menneske kan tro på og længes efter. Ja, ja, de gør grin med det i spalterne i Politikken og andre steder, hvor hårdmodets ironi så længe har fungeret som instinktivt bolværk mod åndfuld alvor. Og ja, der hånes rundt omkring, som det altid er sket, når nogen stik imod tidens tone har hævdet, at Gud står bag livet og er herre over døden. Fordi mennesket bliver ved med at tro, at det har passeret punktet, hvor der er grund til at tale om, hvad det vil sige at være fattig i ånden. Og at være fattig i ånden, det er de mest utrolige formuleringer i Bibelen. For at være fattig i ånden er et udtryk, som det moderne menneske næsten aldrig forstår. At være fattig i ånden, vil folk sige i dag, det var dog trist. Jeg er ikke fattig i ånden, vil man så sige. Fordi vi ikke kan tænke dialektisk længere. Fordi vi ikke kan vide, vi ikke forstår, at kristendommen vender alting på hovedet. Og når man er fattig i ånden, så er man netop fyldt med ærefrygt for Gud. Når man er fattig i ånden, så overvurderer man ikke sin egen tænkeevne, eller sin egen forstand, eller sin egen humanistiske tilgang til livet, eller sit eget kreative geni. Når man er fattig i ånden, så ved man, at man i ydmyghed skal modtage sin styrke udefra. Og det er den kirkegårdske dobbeltbevægelse. Man skal miste sig selv for at kunne vinde sig selv tilbage igen i forhold til Gud. Det er syndserkendelse. Det er erkendelse af ondskabens realitet. Fortabelsens mulighed. Alt det, der er så vigtigt at blive ved med at holde fast i. At være fattig i ånden, det er et af de begreber, eller det er det begreb, vi har mistet i den moderne tid på skuldrene af hele den bevægelse, vi står i, fordi at vi gerne vil vende det om. Mennesket skal være stærkt i ånden. Fordi det skal stå selv, kalde sig selv alting, gennemskue sig selv, forklare sig selv. Derfor så er det en dyd at være fattig i ånden. Og det er jo det, som kristendommen hele tiden skal forkynde om og om igen. Allersidst, en af de største tragedier, i vores kultur, og noget af det, som er en meget stor forklaring på dannelsestabet, som vi sikkert også kommer til at tale om lidt senere, det er jo, at mennesker ikke længere kender Bibelen. Det er simpelthen der, en stor del af ulykken er begyndt og stadig lever. For alle ved vi, at Bibelen er et mangfoldigt værk, der skal læses med almindelig interesse, nysgerrighed, kritisk sans og hedder det, agtpågivenhed. Men Bibelen er jo simpelthen kerneværket i vores verden. Og det er, jeg skrev den her bog i 2020, som Sorina læser Bibelen, som er ganske enkelt et forsøg på at opfordre et hvert menneske til at sætte sig ned og læse Bibelen igen, eller første gang. Fordi det er simpelthen der, man bliver tiltalt selvfølgelig af den kristne tradition, og det er der, man om noget sted forstår, hvad det vil sige at være sat i slægten som et lille, lille bitte led
hvor slægter følger slægters gang, og vi alle er sat med de samme vilkår, skabt af den samme almagt, udsat for mange af de samme ting i verden, og selvfølgelig alle sammen vender blikket den samme vej mod evigheden. Noget af det, man kan mærke i et fællesskab og et samfund, det er, når vi ikke i mental åndelig forstand har blikket vendt den samme vej mod Kristus. Det er det, man forkynder i kirken selvfølgelig, det er derfor præsten står med ryggen til. Det er det, vi i det hele taget kredser om hele tiden, at når, hvis vi skal høre sammen, ud som mennesker og som fællesskab og som befolkning, så skal vi vide, indeni har vi i virkeligheden, uanset vores mangfoldighed og vores seksualitet og vores hudfarve og hvad som helst, så har vi blikket vendt den samme vej. Jeg tror, jeg vil stoppe her. Jeg har udfyldt min taletid, og jeg håber, det kan skabe nogle tanker til det, der venter nu. Tak for ordet.